Så fik vi nu en fejlfribytter dengang af en lang overtiden 64,23, og hun fører hjermet på pladsen. In the lead so far, and Langgaard with a clear round in the time 64.23. Så har vi fået Natasha Fleming på ringen, og hun hedder Catwalk. Catwalk efter Clearway og mor fra Mærkes Nyborg XS. Den er meget af rytteren. Thank you.